Hej, jeg vil fortælle lidt om den her nye mobile ekstra kasse, vi har fået mulighed for på vores nye håndterminaler, Honeywell. Rigtig god anvendelig, hvis du har nogle torvedage, arrangementer i butikken, eller hvis du har noget i en hal eller et eller andet, har du altså mulighed for i dag at tage den her med herud, hvor du kan scanne alle varerne på samme måde, som du gør i dag op i din kasse, og de har mulighed for at betale med dankort på den, og så det er rigtig, rigtig dejligt nemt. Ydermere så er det jo en rigtig god funktion, at vi har den, hvis der er spidsbelastningsperioder i butikken, så har du altså mulighed for lige at lave en ekstra kasse til nogle små indkøb, hvor folk kan betale med dankort. En god funktion er også, hvis der er større nedbrud hos Nets, EDB-nedbrud eller et eller andet, så kan du også bruge den her. Den er altid koblet til nettet, så der er ingen problemer i, at du kan gennemføre et køb, og så stadig have butikken åben, hvis der kommer ud fra sådan en situation. Vi har så også rigtig stor glæde af den her, fordi vi har en del vareture. Vi kan i dag stå ude på vores lager og scanne alle de her varekøb, som nu kunderne har ringet ind til os. Når vi gør det, så parkerer vi bongen og ekspederer simpelthen alle de kunder, vi nu har. Når vi så er færdige, så går vi op på vores kasse og finder alle de parkerede bonger, printer dem ud, lægger dem sammen med de forskellige vareture. Når vores chauffør han så kommer ud, så har han den her med ud hos kunden. Han scanner den der stregkode, der ligger nu på den her bong, og alle kundens køb kommer frem, og der bliver så i bunden mulighed for at trykke en subtotal, og kunden kan betale med dankort. Det er en rigtig, rigtig god funktion, for du er sikker på, at kunden har mulighed for at betale med det samme.